Jeg har været præst i 30 år, ja. Og hvis jeg fik chancen for at skulle vælge forfra, så ville jeg vælge teologi igen. Ja. Det er altid behov for at få dygtige folk ind i folkekirken, som i alle andre erhverv. Men vi står også i en tid, hvor vi kan se, at der kan komme en præstemangel, fordi der er mange, der går af på pension de kommende år. Så derfor skal vi ud og gøre vores hoser grønne i håb om, at de unge mennesker vil læse teologi. Når man så har været præst og skal prædike i mange, mange år, så ved man godt vigtigheden af en god teologisk uddannelse, hvor meget den er værd. Det er så spændende at være præst. Hvad tænker du om, at kirken er herude og byde sig til med en teologiuddannelse? Jamen, jeg synes, det er fint, for jeg vidste faktisk ikke særlig meget om det. Jeg troede kun, man kunne blive præst ved en teologiuddannelse. Det er så fundet ud af, det kan man ikke. Der er også, eller, jo, det kan man, men der er også andre muligheder, når man har læst det. Jeg tænker, det er en god måde ligesom at få flere sådan, folk til at komme ind i uddannelsen, men jeg ved ikke. Altså, der er, vi kunne se på os for eksempel, der er ikke så mange, der sådan interesserer sig for det mere, måske, hvilket er lidt trist. Men det er en god måde ligesom at komme ud og fortælle folk om det, for vi vidste ikke, at der var noget, der hed teologi for eksempel. Var det noget for dig så? Tror jeg ikke, men jeg ved aldrig. Jeg har ikke bestemt mig endnu. Det tror jeg ikke. Altså, nu er jeg ikke specielt religiøs, men hvis jeg var, så havde det måske været lidt mere interessant, ikke? Jeg håber selvfølgelig, at det kommer det ud af det, at der er flere, der er til at læse teologi, og det siger man også forstanden. Der er mange, der har vist interesse for det. Det kan jeg tænke over. Ja. Ja. Der er jo brochurer, der ligger her. Værsgo at tage, hvis I kunne have lyst til det.